Hold da kæft, det er en haj, Christian. Ja, bare vent lige om lidt, dog. Der kommer og se laderen. I hvert fald er han væk derovre. Ja. Det er det samme som i år. Men det kan være, at han kan tage livet, hvis det er. Det er begyndt at hælde, hva'? Ja, det må man sige. Den vil ikke til overfladen. Nej, den er sgu fin, den er større end i går. Ja, den er. Ja, det er den. Det er en 3500 kilo. Ja, for helvede, mand. Det kan godt være en 6 kilo. Ja, for helvede, den er fin, mand. Ja, for helvede, da. Halløjsa! Ind over vejen. Tilbage. Ja! Ja, fandme ja. Helvede, mand. Ej, den er fin. 6-7 kilo. Ja. Så er vi glade. Hvad fanden er der en, der har været i narkoen? Ej, den er god, mand. Den kan sgu også godt den vej over 7. Christian. Sådan. Er du sindssyg en Carvatus? Ja. Hvad fanden er det? Er der en, der har været i narkoen, eller hvad? Ja. Der er en, der er større endnu. Ja. Nu fanden meget åben og sluk. Det kan være, det er det, der stikker ud af. Hold da kæft, den er stor. Ja, det er en fanden. Den vejer mellem 7 og 8. Skal jeg lige hente den der tur? Ja, det er helt galt. Jeg kan tænde min smøg. Ja. Ja, den er god her. Det var godt. Så er der håb for ude. Ja, hvad siger du? Ja, der var en ko, der var ude af målhuset. Ja. Og den anden side her, der fik sammen igen nu. Nej, den er perfekt på. Hold kæft. Den anden, den hænger bare, og vi skulle... Prøv lige at finde en pakke. Vi skal have en tang. Den ligger lige der. Vi skal have en til at klippe over med. Fordi at, den hænger ud igennem gælder her. Så klipper vi lige forfanget i stedet. Nå, Ja, den er satme fin, der er du sindssyg, mand. Ja, den er godt nok. Den er sgu voksen, da. Og så var den lille stang der. Ja. Seriøst? Ja, fanden. Au, for satan. Hvad laver du? Det bliver... Sådan der. Hold kæft, mand, den er fin. Det er jo lige godt sat. Peter, han skal med herud med. Ja, det skal han godt. Ja, du kan godt glemme den. Den skal æde mig. Ej, hva'? Ja, det er fandme en ordentlig gede, da. Det er ordentligt skide. Lortetang, det her. Jeg kan ikke ud af bruge den der. det kan jeg. Det var godt, når jeg blev ude lidt. Er du sindssyg, mand? Ja, den er satme fin. Har du vægt med ud? Ja. Ja. Jeg tror bare, jeg synes, den skal nok veje 8, 8, 5. Fandme ikke smut ud. Hold da kæft, en krabat. Hvad siger du? Nogle meter 10. Haha. Ja, mand. Den troede jeg lige var med at hugge i. Ja, den er faktisk ikke ret høj. Nej. Det var en træt af dage. Men det var da også sådan mærke, den her over, ikke? Ja, det er faktisk nej, det er den 5 personer. Der er nogen, der er noget større herude, så. Nogen var ved at blive mere sulten. Det er ærgerligt, det er selvfølgelig en heroppe. Og så du bare væk over der, så. Ja, men så trækker vi bare fra. Hold for helvede. Hvad siger vi? 10,5 minus 1 kilo, det er så det er 9,4 kilo. Hvad? Sådan! Fandme ja. Så skal vi have en billede af den.
Den er over kamera over der.